Halløj og velkommen til denne her video. Den her video, det er ikke lige den længste jeg nogensinde har lavet, fordi jeg nåede ikke spille så meget. Jeg startede med mig og Saki. Vi prøvede sådan noget med at lokke folk ud over et vandfald, det der nede omkring Lazy. Og det gik ikke særlig godt, fordi folk de stoppede op og kiggede, og så kunne de se hvad vi byggede dernede for at prøve at få dem til at dø fall damage. Og så var vi jo rigtig uheldige med nades, og det gik rigtig dårligt. Så det var lidt ærgerligt. Men så kom Nufi bagefter. Så spillede vi lige et par duo games. Jeg tror faktisk kun vi nåede 2 games. Og det gik meget bedre. Jeg prøvede slet ikke på alt muligt. Vi spillede bare. Men det var hyggeligt. Og det får I nogle klips af her. Men inden I får de klips, hovedkøende i iPad-shoppen. Jeg ved godt den står der ikke lige nu. Man gør sådan her. Det var mange der gjorde opmærksom på i går. Jeg har heldigvis ikke købt noget i mellemtiden, så det er fint. KYNDE. Accept. Og så står den derop, og den skal skrives ind igen hver 14. dag, hvis I ikke allerede er klar over det. Og det er sådan, at når I ser det her, så er jeg lige omkring 14.000 subscribers. 13.9 et eller andet. Så mit mål om at komme på de der 15.000 inden årlommen, den lever videre. Og jeg håber virkelig at være meget på det. Så hvis du ikke allerede har subscribet, så det betyder rigtig meget, hvis du gjorde. Og så også gerne like videoen selvfølgelig, hvis du har lyst til det. Ja, men lad os komme i gang. Nej. Oh shit. Det gør den ikke, nej. Nå, men så tager jeg bare lige den her kiste her. Det kan være, der er noget spændende her i. Okay, der er allerede en, der man sniper. Jeg står, man sniper. Og nu er vest på den anden side. Og der er også en, der pusher mig. Okay, han gik skal igennem min væg. Du skal da ikke stå på det op. Nå ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Så dum. Der er det faktisk lige, ja, det... Ja, big brain moments. Jeg ramte heldigvis ikke endnu i min skud, så princippet har jeg ikke fejlet endnu. Jeg stemmer under metalkoner. Sådan der. Simpelthen så smart. Kan man få dem ud igennem det der, eller hvad? Ja, bolden råber det igennem. Jeg fandt også ud af, at man kan RPG igennem konte. Så var jeg dog egentlig gjorde. What? Det var fedt, hvis det var lige forsvandt igen. Så man bare var sådan en bolde. Og så skulle man ikke kunne tage forholdet af med sin, så skulle man lave sådan en pool af beachbold, man bare kunne hoppe ned i. Ligesom de der rum med bolde i forskellige farver, der var noget med lille. Nej, vende et eller andet sted. Nu havde jeg en båd, tror jeg. Han havde sådan AIDS. Åh, for. Jeg blev dobbeltnated i vandet. Fuck, hjælp. Det er lidt uheldigt. Det fungerer ikke helt, når I bruger båden. Det skal jeg lige huske ikke at hoppe ned der. Kommer de en båd igen? Hvordan har han på mig? Åh, okay. Han står dernede. Han skød ned. I ved. Hvad var han anden? Han skyder bare efter. Når han skyder for langt. Ja. Okay, det er rigtig mærkeligt. Man kan ikke høre en skid hernede. Den er bedst, der sidder i busken. Se en, der bygger. Den der vej. Okay. Der er stadig folk, der bæltfejrer nede nordvest. Ikke. Og de bygger op herover. Fuck. Drenge. I gør det helt forkert. Okay. Oh shit, okay, wow. Den... Jeg har set. De så kigger lidt på det nu. Noget healing, man. Jeg har en mini. Bedre at vi har en, fordi jeg tror det der også gør mistænkeligt, det er at vi har en på ziplinen, så altså, det giver det også bare væk. Vi skal have en der har den der fall damage bug. Ja, sure. De kommer her bare til at bare kigge ned, de kommer ikke til at følge med. Nej. Det er også... Det er også nogle mening, hvis de følger med ud af zonen. Ja. Nej, han har kistet op, løber på nordøst 60 op på bakken og kigger ned. Så sad. Han kan se mig, der sådan. Okay, han lige ned på mig. Jeg kan ikke køre noget sådan. Ja, jeg havde også. Det er folk, de ikke er dumme nok til at hoppe derned. Og så er der et andet hold deroppe og skyder. Og det var ham, der nakkede mig deroppe. Det var et andet hold. Og der er ikke lige af mig, faktisk. Han har 1 HP. Han skælder mig. Det er du også. Ja. Nice. I det. Jeg egentlig have respawn med. Det er nice. Der er ingen match. Han blev virkelig... Jeg fik hans loot herover. Alt hans loot, det røg herover med et harpunskud, tror jeg. Nej. Nå, okay. Men der røg der noget herover. What? Oh, no. Der ligger en blå pump, hvis du... Røg der... Jeg tror, der røg 3 våben over med 1. Men det var måske bare alle matchene. Og, men den brugte harpunskuddet, ikke? Jo, nej, det gør den ikke engang. What? Det virker mærkeligt, det der. En ramt, 105. Put. Ah, lille. Det er for langt. Sådan der. Han har 1 HP. Han er nok. Der er de Joro. Oh shit, han smitter her. Okay, det var samme skin. Okay. Ja, fuck. Støde på nogen. Støde på nogen. Støde i nogen. Men hvad? Wow, okay. Det var jo kommet drop det der. Is det drop dude? Oh, B-hop. Get in me boots. Nå. Ja. Jeg tænkte, jeg var en hej, så jeg måtte lade være i vandet. Men okay. Nok en helt nede nordvest. Der er noget. Hvordan han er ramt? Han er nok igen. Åh. Han bare til at bruge mats, eller ham den ene til at bruge mats. Jeg tog mulighed til forlæmmes det. Ramte du ham? Nej. Jeg tror måske de tager ham alligevel. Ingen ramme hun. Jeg gav ham måske highbound med min harpun. Nej, det er fint. Han er ved ham dernede under. I den box der. Der er ja, de var mod hinanden, okay. Oh. Ja, jeg skud heller. Jeg har til dig, hvis der er. Okay, nå, nice. Very nice. Jeg kommer. Åh, mange tak. Mange tak. Jeg skal lige reload sådan der. Åh, det er lækkert. Lidt for sent, men det er lækkert. Klar, hvor jeg først try'er den. Pis. Jeg er ikke engang inde. Åh. Åh, hul og hop. Det virker. Jeg var på loading screen. Okay. Det virker heller ikke andet. For helvede. Ej, jeg kan simpelthen bare ikke finde ud af hul og hoppe. Det er klart, han har ikke nogen hoppe. Nej, det er faktisk rigtigt. Jo, han kan godt. Wow, so bad. Wow, toxic game. Yes. Prøv lige at lave træk. Han levede på, han har 1 HP. Hvor er boy? Han løb væk. Hvad er det, en bot? Du lukkede en. Ja, du var, ja. Jo. Jeg vil lige teste noget. Okay. Hvis nogen selv. Jeg tror ikke, det er lige ham førstet ham der. Ja, det er en bot. Skal jeg først en snake? Ja, prøv lige at gøre det. Prøv lige noget. Nej, nu har jeg en i huset. Prøv at se her med et. Prøv at komme her. Er han død der, ham der? Okay, så... Ja, så lad os gå over der. Ja, jeg prøver om han går over og tager noget af det loot der så. Hvis han så lige lægger lidt mat, så skal jeg det. Han bare flygter? Han bare løb væk. Under trappen? Er de programmeret til at... Han løber den her vej. Han er stukket af. Han løb helt derude lige før. Han vil se mere af verden. Jeg har fundet ham. Vent, jeg prøver noget. Gjorde han det? Ja, måske. Jeg satte den væk foran trappen. Og så valgte han selvfølgelig lige at... Den ville løbe op over en bakke rundt om mig, men det var lidt stejl, tror jeg, så glæder han lidt ned i min trap. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Du skal lige komme tilbage til Holly. Jeg tror, jeg har lavet noget lignende. Prøv at se. Hvor vil du sætte dig respawn? Har ikke folk set den? I don't know. Ikke hvis de kommer her, den, herude. Og går her rundt, så går de sådan her. Shing! Så skal du sætte en væg her, tror jeg. Fordi man kan swappe lidt igen der. Fordi det er en trævæg. Men min anden bot trap sad inde, den er stadig inde, tror jeg. Og der ligger stadig loot på. Så hvis jeg lige pludselig får et kill med en trap, så er det en bot. Eller en meget dårlig spiller. Ja. Eller en spiller, der har autorun og sidder og snakker med chat. Ej, det er for meget sikkert. Wow, jeg sad lige og tænkte, hvordan får man egentlig meget sten? Hvad skal man mine der? Det kan jeg da ikke lige forstå. Ja, der kommer man godt tip, og nok siger sten. Ja, men jeg sad lige og tænkte på, det var fordi jeg tænkte på det som brick. Så tænkte jeg sådan, ej, hvordan fanden er det, man altid plejer at have så meget brick? Går man virkelig rundt og smadrer så mange huse? Så tænkte jeg bare, nej. Jeg er dum igen. Åh, er i mit naturlige habitat. Også det. Hvor sniper om den? Han står meget. Han er armt 100. Og så hedder han stadig helt op, eller er det det? Nej, han er skædet. Han er skædet. Han er skædet to gange 31. Shit on dem. Går de alle sammen ned, de der? Shit. Jeg troede, jeg var i dækning. Kan jeg få dig op? Nej. That's a no. What? Jeg synes, jeg var helt væk der. I was not. What? Prøv at bygge ud. Jeg kan ikke engang slow. Jeg kan ikke emote. Stupid game. 2 træk. Hey. The power of Sajak. Men det kan her low kill games i hårdt, ikke? Jeg fik 3 i den der.